Robin, vi kommer tidligt bagud i kampen, men efterfølgende er du så selv målscorer. Hvordan ser du på den her kamp, vi lige har spillet mod AGF? Selvfølgelig er det nedtur, at vi skal gå med en følelse af, at vi har kampen på vores side. Og så at de scorer på nogle af vores enkelte fejl, som vi begår nede i forsvar. Så jeg føler, at vi i største del af kampen har alt spillet, men de får bare deres enkelte chancer, som de udnytter. Ja, netop efter du så selv får scoret, så ændrer kampbilledet så også lidt. Hvordan ser du på det? Jo, selvfølgelig. Det er altid en fed følelse at score. Nu var jeg heller ikke at spille så meget. Jeg føler, at efter scoring, der får vi fansen med, og selvfølgelig det giver en gejst for os spilleren på banen, hvilket gør, at vi spiller mere med bold og har mere tempo i vores spillestil. Og udover at du også scorer, så som du selv nævner, så er det jo også er du tilbage i startopstillingen her. Hvordan var det at komme ind og spille igen? Det er altid lækkert at kunne spille fra start. Jeg vil sige, det var hårdt. Men ja, det var forløsende at kunne starte inden her fra start flot af. Og i anden halvleg så virker det som om, at vi får et bedre pres på, men alligevel så skal det afgøres på et straffespark til sidst. Ja, som du selv siger, og som jeg sagde tidligere, har vi størstedelen af spillet i anden halvleg. Og det er en del af gamet, at de selvfølgelig får scoret på en lortig situation, som vi havner i. Men ja, sådan er det.